Så nåede vi til uge 9, 2025. Og jeg har været ude at socialisere i weekenden, og der har jeg haft 10 kort her med. Livet er enkelt. Hvor vi har lavet nogle kortoplæg, vi har lagt nogle kortoplæg, og det har været et virkelig godt dialogværktøj. Fordi alle os, der var involveret, var interesseret i personlig udvikling. Vi var interesseret i at finde ud af, hvad er det, der navigerer ind i os, hvad er det, der blokerer ind i os individuelt. Hvordan får vi bedre styr på nogle ting. Og hvad er det, vi skal give slip på? Og det er jo sådan set meget kendetegnende, både for kortene og for oplægget, at det er et spørgsmål om at skabe fokus på det, der giver mening. Men også lige at finde ud af, hvad er det, vi skal give slip på, så vi rent faktisk ved, hvad det er, vi skal give slip på. At vi ikke går med en ny energi, uden at give slip på den gamle. Fordi hvis vi bibeholder den gamle energi, og tager ny energi til os, så nærer vi jo både den gamle og den nye vej. Og det er jo ikke nødvendigvis skidesmart for nu at bruge et meget neutralt ord. Så det vi har her, det er et kortoplæg, som de energier, jeg går med lige i øjeblikket, har valgt at trække ud. Vi har udfordringen, som vi kommer med. Vi har den måde, vi kan navigere i det på. Vi har det fremtidige fokus. Vi har processen, som kører fra den nuværende energi over til den nye energi. Og så har vi metoden, som processen kører efter. Og så har vi et hjælpekort herude. Og det vi starter med, adlydelse. Og hvad er det så, vi vælger at adlyde? Fordi adlydelse, det er jo et spørgsmål om, hvor får vi vores instrukser fra til os selv. Vælger du at lytte på dit ego? Vælger du at lytte til nyhedsmedierne? Vælger du at lytte til de sociale medier? Vælger du at lytte til din indre rebel i forhold til, hvad der nu er, uanset om det er nyhedsmedier eller det er sociale medier? Hvad er det, du vælger at adlyde? Og det er jo en beslutning, som du kan tage ind i dig, hvad det er, du rent faktisk vil vælge at adlyde. Egoets modvilje står der her. Og når det ligger som det nye fokus, så er det et spørgsmål om at blive opmærksom på, hvor er det, dit ego stiller sig op og stiller sig i vejen. Så når du vil ændre det, du lytter til noget, der er mere konstruktivt, det vil sige, vil du vælge at lave, hvis vi siger, at det her det er dit højere bevidsthed, det her det er dit ego, så ligger der en skillelinje herinde, som er en beslutningstager. Vil du med egoet vælge at lytte til dit højere selv, eller vil du som beslutningstager vælge at lytte til dit ego? Og den modvilje, der er i det, den vil forsøge at påvirke den beslutningstager, der bor inde i dig, til ikke at lytte til dit højere selv. Fordi egoet kan du betragte som en selvstændig energetisk struktur, som gerne vil overleve. Og den måde, du egentlig bedst kan få den til at opløse sig på, det er ved at give den opmærksomhed på en neutral måde. Det vil sige, tak, jeg har set dig. Og nu har jeg fundet ud af, hvad jeg skulle bruge dig til. Og så lader det ligge. Uden at føle skyld eller skam. Og skyld og skam, det er sådan noget, der kan komme fra egoet. Ting er, der er i princippet ikke noget, der er godt og skidt, medmindre du dømmer det til godt og skidt. Og det, der er godt for dig, er dårligt for en anden, og det, der er godt for en anden, er dårligt for dig. Tilliden til tilliden, siger det nye fokus. Og det er jo også et udtryk for at give slip på det, som egoet basker op med inde i dig, inde i mig. Det vil sige, når der kommer en eller anden stor advarselslampe, som bor i hovedet, noget logisk, ikke noget subtilt og finfølgende, som intuition det er. Men når der kommer sådan en stor træsko op og siger, det her, det er bare, så er det egoet. Og så er det op til dig, som er den beslutningstager, der ligger og vælger, vil du lytte til egoet, eller vil du have tillid til, at det rent faktisk kan komme til at køre på en anden måde. Processen
for at komme fra egoet til tilliden, det er at bruge lærernes lærere. Og hvis du betragter egoet som lærernes lærer i forhold til, hvad er det, du kan give slip på, og så sige der, hvor dit ego, det taler med de største bogstaver, med den største stemme, med den højeste røst, det er det, du mest har brug for at give slip på, og derfor bliver egoet egentlig lærernes lærer. Fordi det er den beslutningstageren, som bor inde i dig, som skal tage ved lære af, det er egentlig der, hvor egoet kæfter op, der har du brug for at reagere mindst. Og så have tillid til, at det rent faktisk er sådan, det forholder sig. Og det er jo det forbehold, jeg må tage. Når selvom jeg lægger sådan et kortoplæg, som jeg ved, det er fuldstændig i overensstemmelse med den sandhed, jeg bruger med. Jeg har, så er det jo ikke sikkert, at det er den sandhed, du har. Så du skal være villig til at prøve det her af, før du finder ud af, hvordan det virker for dig. Metoden, som processen kører efter, det er ikke kamp. Den skal. Der kom vist. Ikke kamp. Det vil sige, når egoet det står og taler højt, se det som læreproces. Lad være med at reagere på anden vis end kig på det og sige, det har jeg så set. Og så lad være med at gøre noget i tillid til, at det faktisk ikke er den vej, du skal. Og når jeg siger, at du ikke skal gøre noget, så betyder det jo ikke, at du ikke skal gøre noget. Det er et spørgsmål om, at du ikke lader dig rive med af dine følelsers vold i forhold til, hvordan du reagerer. Så det er et spørgsmål om ikke at blive vred, ikke at bringe vreden med dig, ikke at blive gal, ikke at bringe den galskab med dig, som der er. Hjælpekortet. Der er kun én løsning. Det er fordi, der er kun én leveregel. Og det betyder, at der kun er et problem, og derfor bliver der også kun én løsning. Og den ene leveregel, der er, den eneste leveregel, der er, det er, at du har brug for at adlyde tilliden til tilliden. Du har brug for at adlyde dit højere selv og betragte egoet som lærernes lærer og gå ind i en ikke-kamp. Det er den leveregel, der er. Det er egentlig ikke-kamp, er egentlig den leveregel, der er. Og når du afviger fra ikke-kamp, så kommer du så ud i det eneste problem, der er. Og det er, at du afviger fra ikke-kamp, som er den eneste leveregel, der er. Og når du kommer ud i ikke at overholde en ikke-kamp, når du afviger fra det, så er der kun én løsning, og det er at finde tilbage til ikke-kamp. Så overordnet i forhold til det oplæg, der ligger her, så er det et spørgsmål om at finde indre ro, uanset hvad der sker i din omverden. Ikke at lade dig rive med i en sindsrus eller en følelsesrus i forhold til, hvad der bliver tilkendegivet i medierne, på de sociale medier, nyhedsmedier, eller hvad der sker i dit liv i det hele taget. Det er et spørgsmål om at trække dig lidt tilbage og kigge på, hvad er det egentlig, der foregår? Og er det mit, eller er det ikke mit? Har du brug for at sige til dig selv. Ikke kamp, vil jeg sige, er det vigtigste kort i denne proces, i dette oplæg. Spørgsmål og kommentarer er velkomne. Og ellers vil jeg sige tak, fordi du lyttede med. Skab en dejlig dag og en dejlig uge.